Genau. Ja, wir haben set nogle af de clips her ved Kitten Power. Vi er en forberedt e-sports hold. Og vi mødte ham, som er interesseret i at komme med på vores hold. Ja, gerne. Ja. Så skal vi aftale en tid og sted. Og du må selv vælge en agent. Agent? Ja, en agent er ham, der kigger kontrakten igennem. Åh, ja. Ja, hvis Velkommen. Det er sådan, at jeg bor. Åh, hej Kasper. Goddag. Hvad så det? Jeg håber, du ikke er bange for hunden, fordi vi har sgu for her. Okay, det, jeg kan godt lige finde og få. Må vi opdikle dem? Ja. Og så sætte os ned, og så komme i gang med det hele. Ja, jeg skal bare starte med at sige. Ja, så kontakten den går ud på, at der er nogle punkter, som procenter, hvad kompaniet får, og hvad du får. Så sponsorer, fragt en af os, det bliver det 70-30 til os. Og så din merchandise, som er indlægsspillet, det er 70-30 til dig igen. Så sponsorer, du har bragt ind, det bliver også 70-30. Og så appearance-vis, altså når du møder op til nogle specielle ting, det bliver 80-20 til dig. Og så prize i tournaments, det du vinder, det bliver 60-40 til dig. 60-40, den er nok lidt for lav. Vi vil gerne have den op til, lad os sige, 80-20 til starten. Hvad med deres farve? Tror jeg ikke, jeg kan gå med til. Måske, ja, lad os sige 75-25.
Det kan vi godt gå med til. Okay. Ja. Ja, det lyder som en god dag. Tak. Så skal vi bare printe den ud, og så kan vi skrive under på den? Så nej, jeg har faktisk noget her, hvor I bare lige kan skrive under her. Har du det? Ja, vi skal bare lige hurtigt gøre det på skærmen. Velkommen på holdet. Jo tak. Vi finder ud af, hvornår du kommer til træning. Ja. Og så skal du nok blive en rigtig stor e-sports spiller. Jeg skal ud på min lykkehund og skride igen. Ja. Ja. Hvordan føles det så at have vundet de 3 millioner dollars? Det er helt fantastisk. Han klarer sig rigtig, rigtig godt. Det var rigtig godt. Hvordan fik du gjort? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg har aldrig spurgt så godt sport med hele mit liv. Det var helt vildt. Jeg vil sige, træning. Han har bare trænet benhårdt for det, så det er rent fortjent. Hvor var det så, at dit hold fandt dig henne, og hvorfor ville de gerne have dig med? Jeg tror, det var social media. Ja, vi fandt ham på Twitter og så nogle clips, hvad han lavede, og vi tænkte sådan, ja, han er fin nok, men vi kan se potentialet i det, og du kan så se potentialet, det var her, så... Mm. Hvis nu din karriere i gaming nogensinde slutter, hvad vil du så være? Så tror jeg, jeg vil være flyvevåben. Hvorfor så det? Jeg har fået meget bedre overblik og hurtigere reaktioner, så det kunne være en... Mm. Det betyder, at vi har trænet rigtig meget multistarking også. Ja, også det. Jamen, det er for det her interview, så ses vi måske en anden gang. Ja, det, ja. Lars, kom lige, jeg skal lige snakke med dig. Ja, og så? Jeg har snakket med en i dag, som hedder Kai, som har bedre potentiale end Marius, og han er allerede klar til at vinde World Cup, og han kan blive endnu bedre, så jeg tror, vi skal smide Marius ud for at få Kai hjem. Er du sikker på, at Kai er bedre? Meget. Ja, for min skyld, hvis han ikke er fysisk aktiv, så jeg tror, jeg er. Ja, okay. Han er fysisk aktiv, han har lavet et par Ironmans, så okay, det burde være top. Fint med mig. Altså, så lad os få smilet ud og få en ny grundhed. Lad os gøre det. Yes.
Nu var det et par dage siden, du blev smidt af holdet. Hvordan har du det så? Ja, jeg har det ikke særlig godt, men jeg vidste først, at jeg var blevet spillet rigtig dårligt. Hvad er dine fremtidsplaner nu, hvor du ikke er på holdet mere? Jeg tænker, at jeg skal blive på. Hvorfor det? Fordi jeg har fået sådan nogle egenskaber og kompetencer, og jeg vil ikke have kvalificeret mig. Hvilke, for eksempel? Ja, reaktionsevnen, multitasking og blive bedre til at koncentrere. Kasper, hvad er grunden til, at du smider med holdet? Vi fandt bare en, der var lidt bedre, og vi kunne arbejde lidt mere med, så det gav mere mening for os at gøre det. Hvordan reagerede du, da Kasper smed dig af holdet? Jamen, jeg var overrasket til at starte med, men jeg forstod det godt, fordi jeg var blevet lidt dårlig. Har du noget at sige, Robert? Næh!